Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad der sker inde i hovedet på folk, lige inden de går amok. Og til at hjælpe mig med at finde ud af det, så har jeg lavet en aftale med en psykoterapeut, der hedder Morten. Og han er ekspert i sådan noget anger management. Og vi har aftalt at mødes ude på et af de mest rolige og zen-agtige steder, der er i København. Nemlig Amager Strand. Hej Morten. Hej Thomas. Hej, hyggeligt at møde dig. Ja, lige måde. Og dejligt sted at mødes. Jeg har været ude og mødes med en kassedame og en togkontrollør, for ligesom at tale med dem om det her med, når passagerer eller kunder, de går fuldstændig amok. Hvad er det, der sker inde i sådan en togpassager, når han går amok på en kontrollør? Min overbevisning det er, at togkontrolløren eller kassedamen udstråler en eller anden form for autoritet. Og den her autoritet, den gør, at der er nogle mennesker, det er ikke alle, men der er nogle mennesker, som bliver provokeret af det. Nogle mennesker er rummelige, og andre mennesker er ret kantede, og det er et udtryk for, hvordan vi ligesom er inde i. Og når vi ser vrede mennesker, så er det egentlig udtryk for, at de her vrede mennesker, de har en utrolig smerte i sig. De fleste mennesker, eller rigtig mange, de kaster det om i rygsækken. Og så lige pludselig så bliver den rygsæk, den bliver altså ret tung at have ved at gøre. Og det gør, at vi får mennesker, som egentlig bliver sådan tikkende bomber. Som der skal ingenting til, så er der noget, der provokerer. Kassedamen er jo et nemt offer. Altså hun har jo ikke noget ansigt, og hun har ikke nogen magtbeføjelser, og får egentlig lov til at komme med sin aggression, og hun bliver sådan en eller anden form for skraldespand. Hvis vi ikke kunne komme af med den her vrede, så bliver den sådan set fyldt op. Ellers så eksploderer vi jo som mennesker. Så hun får lov til at egentlig være sådan en ventil for de her vrede mennesker. Så hun er bare et offer for, at den sure kunde måske i virkeligheden bare er lidt ked af det? Præcis, ikke? Jeg får en idé, og det kan godt være, at det er noget, der rent faktisk er et rigtigt trick. Man kan se, der står en rigtig skraldespand, ikke? Kunne man foran alle butikker i landet sætte sådan en skraldespand her, hvor der står verbal skraldespand, og så lige inden man går ind og handler, så kan man råbe sin vrede ned i sådan en her. Fuck nu af! Og så gå ind, købe sit tun i vand, og så slipper man for at skulle skælde kassedamen ud. Var det en idé? Det er jo faktisk en idé, ja. Men hvad kan der ellers gøres for at få danskerne til at opføre sig høfligt? Det handler om at være i vores følelser. Det handler om at gå for hovedet og så komme ned i kroppen. Det, der vil være godt, det er, at vi begynder at kende de her ting. Jeg har brug for at gøre noget ved det her. Jeg kan åbenbart ikke styre det. Altså, det handler jo om at kunne kontrollere den her vrede. Når jeg tænker meditation, ikke, så tænker jeg sådan noget, du ved, den her stilling. Er det sådan, det er? Ja, det behøver ikke at være fuldstændig langhåret på det. Men det er, at du finder et sted, hvor du finder ro med dig selv. Det er, at vi bliver så presset fra alle mulige steder, at gøre, hvornår er det, jeg får mit space. Hvis vi var mere høflige i forhold til andre mennesker, så ville der ske noget i vores relation, fordi det, jeg udsender, det er også det, jeg får tilbage. Hvis jeg er høflig over for dig, så kunne jeg formentlig tro, så vil du også være høflig over for mig. Det her vil jeg give videre til folk derude. Det var interessant at tale med Morten. En stor del af vores vrede handler altså om manglende selvindsigt og personligt overskud. Men hvordan lærer jeg danskerne det?